Hej og velkommen til Dansk Udtale. Mit navn er Allan, og i det her klip vil jeg gerne tale om vokalsystemet på dansk. Dansk er et sprog, der om noget er båret af vokalerne. Vokalerne er ekstremt vigtige, og de ligger ekstremt tæt på dansk. Man kan inddele de danske vokaler i tre grupper, alt afhængigt af, hvor i munden de bliver udtalt. Om de bliver udtalt foran, først eller frem i munden, midt i munden eller bagerst i munden. Den første række, de vokaler, som bliver udtalt eller artikuleret fremme i munden, kalder man I-rækken, og de består af I, E, A, A, A. I, E, A, A, A. Kendetegnene for I-rækken er, at man smiler, mens man udtaler de her vokaler. I, E, A, A, A. Modsætningen til det er så Y-rækken, den midterrækken af vokaler, som består af Y, Ø, Ø. Y, Ø, Ø. Og når man udtaler de her vokaler, så har man rundede læber, altså en kyssemund. Y, Ø, Ø. Den sidste række består af vokalerne U, O, Å, Å. U, O, Å, Å. Den bliver kaldt U-rækken. Og U-rækken har man på samme måde, som man har med Y-rækken, kyssemund, altså rundede læber, når man udtaler det. U, O, Å, Å. Ja, tak fordi du kiggede med. Hvis du har lyst til at vide mere om dansk udtale, så kan du finde flere videoer her. Eller du kan gå ind på Facebook og lede efter dansk udtale. Tak for i dag.